Ja, her står jeg sammen med Schiller-Instituttets delegation, som netop har været inde til foretræde for udenrigsudvalget her i Folketinget, for at fremlægge den helt unikke, fantastiske chance, vi har netop nu, for at tage den udstrakte hånd, Rusland har rakt frem, med en våbenhvile i Syrien, med en våbenhvile mellem den syriske regeringshær og oppositionen, under ledelse af den russiske udenrigsminister Lavrov og den amerikanske udenrigsminister Kerry, og bruge den våbenhvile som udgangspunktet for ikke bare at stoppe kampene i Syrien, men med det samme gøre det, som Kina allerede har indikeret, de er villige til, nemlig gå ind med en økonomisk opbygningsplan for Syrien, men også for hele Mellemøsten. Simpelthen gøre Syrien og Mellemøsten til en del af det kinesiske silkevejsprogram, af det kinesiske udviklingsprogram. Og der er det afgørende derfor, at vi også her i Danmark erkender det, og derfor bryder med det, der indtil nu har været en politik for regimeskifte, for konfrontation med Rusland, med Kina, med BRICS-landene, og i stedet for erkender, nu skal vi samarbejde om at få det her til at lykkes. Det må ikke gå, som det gik med Oslo-fredsprocessen mellem Israel og PLO i 93. Nu skal vi tage den her chance og faktisk få etableret fred i Mellemøsten, få etableret økonomisk udvikling i Mellemøsten, og selvfølgelig også Afrika, som bare er på kanten til at gå samme vej. Så det var vi inde for at fremlægge, og vi mener, at det er nu, hvor det her skal ske, at Danmark har i lighed med resten af EU, i lighed med USA, været en del af den her konfrontationspolitik, også udtaget gennem sanktionerne mod Rusland. Det må omgående stoppes, og så må vi i stedet for gøre os til talsmand for en ny politik, for et nyt paradigme, hvor vi samarbejder for fred, for fælles økonomisk udvikling.